sammen. I dag vil jeg gerne stå på hovedet op ad en væg lige herhenne. Ja. Så ja, lad os bare komme i gang. 3 gange lykkens gang. 4 gange lykkens gang. 5. gang. 6. gang. Ja. Lad os prøve noget andet, og så lad os prøve det bagefter. Så, ja. Jeg starter herhenne. Fjern lige den her. Starter herhenne. Og ja, så vil jeg bare lave en koldbøtte ned. Så, ja. Og så prøver vi så igen. Og stå på hovedet op ad væggen. Fordi det virkede ikke særlig godt. Så, ja. Det virker. Og så prøver jeg så at falde. Og ja, det virkede også meget godt. Så ja, det var bare den video. Så hej hej. Katrine. Husk at like.